Hej alle sammen. I kveld starter vi en rejse til hjertet af middelalderens vinter, hvor kulden ikke bare var en årstid, men en konstant test på overlevelse. Se for dig bønder, som står over for nætter, som virkede endeløse, hus af lejre og halm, som skælver i den iskalde vinden, og den daglige kampen for at holde flammene brændende. Hvis du er komfortabel, nå kanskje med centralvarmen i gang, tænk på, hvordan det ville være at leve uden den, i en tid, der hver grad af varme måtte fortjenes med indsats og opfindsomhed. Før vi begynder, like igen en like og klik, abonner på kanalen og fortæl mig i kommentarfeltet, hvor du ser på fra, og hvad klokken er der nå. Dæmp lysene, kanskje slå på en vifte for lidt beroligende baggrundsstøj, og lad os dykke ned i kvældens rejse sammen. Du vågner en januar morgen i år 1320 et sted i de kalde landene i Nordeuropa, ikke uligt landsbygder rundt de norske fjordene i dag. Mørket dominerer fortsat fuldstændig, fordi solen, når den bestemmer se for at vise se, så vidt klarer at stige over horisonten, før den giver op igen. Det er som mørketiden, du kender i Tromsø. Det polarmørket dine forfædre også mødte. Men uden de elektriske lampene, uden de oplyste gatene, uden noget andet end mindet om, at lyset en dag vil komme tilbage. Du åbner øjnene og kender den iskalde luften skære ansigtet dit, den eneste delen af kroppen din, som forblev eksponeret om natten. Resten af dig er pakket ind i lag med grov uld, tæpper laget af savskin, som lugter røg, harskt fedt og ugers opsamlet svette. Og vaske klæder om vinteren ville dømme dem til evig frysing, så du accepterer ganske enkelt lugten som en del af livet, en beskyttende skorpe, som på en noget bizarre måde bidrager til at isolere kroppen din fra vinden, som siver ind gennem sprækkene i væggen. Huset, der du sover, er ikke mye større end en moderne stue, og i den bor du, familien din, og nogle gange til og med nogen for dyr. Væggene er lavet af lejre blandet med halm. En teknik, dine norske naboer ville kaldt koselig, hvis det ikke var så fuldstændig elendig. Takket er af tyk halm, tungt af visdommen til generationer, som lærte at stable lag på lag for at holde snøen ute. Men snøen har sin egen vilje. Den samler smelter lidt med den minimale varmen, som slipper ud af huset, og fryser deretter igen, og skaber en isskorpe, som knitrer midt på natten som et pludselig skræk. Du har blivet vant til disse lydene, akkurat som du har blivet vant til vinden, som suser gennem hullene, der vinduer burde være. Det er ikke noget glas her, bare biter af dyreskin strukket over åbninger på størrelse med en bok, og slipper ind et svagt, spøgelsesagtigt lys i løbet af de få timerne, når dagslyset bestemmer se for at dukke op. Når du puster ind, kender du den iskalde luften brænde i næseborene dine, og når du puster ud, ser du en sky af damp danne se foran ansigtet dit. Ild er centrum for alt. Forskellen mellem liv og død i denne endeløse vinteren. Du kan høre den milde knitringen og glør i steinpejsen, en lyd, som har blivet lige kendt som din egen pust. Pejsen er ikke sofistikeret, bare steiner stablet med lermørtel, og røg stiger op gennem et hul i taget, som aldrig fungerer perfekt. Halvparten af røgen slipper ud, den andre halvparten forbliver fanget inde i huset og farger alt gråt og får øjnene dine til at brænde konstant. Men du klager ikke, for denne røgen varmer også, og den skarpe lugten af brændende ved blandes med lugten af svettekropper og våde dyr, til den bare bliver lugten af hjem. Om natten måtte nogen i familien vågne med nogen for timers mellemrum for at lege på mere ved, en stille og hellig vågevagt. Hvis ilden døde helt ud, ville det at tænde den op igen være et mareridt, som krævede flint, tør mose og endeløs tålmodighed med fingrene numne af kulden. Det er derfor, der sover i skift, som sømænd på et skib, som går gennem en storm. Hver person ansvarlig for at holde flammen levende til en anden vågner og tager over. Udenfor er verden indhyllet i en dyb, tung stilhed, den typen stilhed bare snø kan skabe. Det er som at være inde i en norsk fjord midt på vinteren, hvor selv vindens sus virker dæmpet af de snødægte fjellene. Du ved, at det er andre hus spredt utover i landsbyen, som hvert kæmper sin egen kamp mod kulden,
Hver familie krøber sammen rundt sit eget dyrebare bål. Fællesskab er din eneste virkelige tryghed, for ingen overlever alene her. Hvis en nabo går tom for ved, deler du din, ikke af ren generøsitet, men fordi du ved, at i morgen kan det være du, som banker på døren deres og beder om glør for at tænde op det døde bålet dit igen. Det er en form for gensidig forsikring, en uskreven kontrakt, som fungerer bedre end nogen lov pålagt af en fjern feudalherre. Du tænker på moderne nordmænd og deres koncept om dugnad, det frivillige samfundsarbejde, der alle hjælper hverandre, og du indser, at din middelalderske forfædre opfandt det af ren nødvendighed, længe før det fik et fancy navn. Når du endelig klarer at tvinge kroppen ud under tæppene, slår kulden til umiddelbart. Dine bare fødder berører det hardpakkede lejrgulvet, og følelsen er som at tråkke på ren is. Nogle mere velstående bønder har træsko, men du pakker fødderne ind i filler, lag på lag, til de ser ud som misdannede kålrot, og du knapt kan føle tæerne. Dette er bra faktisk, for at føle tæerne betyder at føle smerte. Du har på dig de samme klæderne, du havde på dig i går og i forgårs og forrige måned. Lag med skittent lin dækket af en grov uldtunika, som ribber huden din, og op på det en kappe laget af grovt garvet savskin. Det er ingenting elegant her. Ingenting som merinulklæderne, som moderne nordmænd bruger til friluftslivet sit, de mye berømte utendørseventyrene. Dette er ren overlevelse, hvert lag en desperat barriere mod en fiende, som aldrig sover. Du knytter filler rundt halsen, dækker hovedet med en frygtelig kløende uldlue, og om morgenen vil du finde den fugtige af kondensen fra din egen pust. Dagens første opgave er at tjekke dyrene. Familien din har nogen forkyllinger, kanskje en geit, og hvis du er heldig, en værdifuld gris, som holdes for at blive slagtet før våren. I løbet af den mest brutale vinteren bor disse dyrene indendørs hos dig, ikke af hengivenhed, men af ren pragmatisme. Varmen fra dyrenes kropper bidrager til at varme op miljøet, og at holde dyrene i live holder matkilden din tryg. Du går til hjørnet af huset, der kyllingene sitter. Kroppene deres hovne er fjer, som danner små varme kugler. De har produceret få æg i det sidste, fordi kulden bremser alt, til og med en hønes evne til at lægge æg. Hvert æg, som dukker op, er et lille mirakel, nøje bevogtet eller tilsat i gryten med grøt, som koker, konstant over bålet. Geiter må mælkes. En proces, som gør fingrene dine numne og såre, men den varme mælken, som kommer ud, er for dyrebar til at kastes bort. Du vil forvandle den til hard, salt ost, noget, som kan vare i flere uger, en reserve mod sulten, som altid lurer i udkanten og bevidstheden. Vintermad er monotont til det punktet, at man bliver kvalm, men det er det, som holder dig i live. Hovedretten er altid gryderet, en tyk suppe, som koker i en jerngryde over bålet. Inde i den ligger alt, du klarte at redde fra høsten. Visende løg, tørkede bønner, som må koges i timevis, til de er myge, ærter, som har mistet al distinkt smag, og hvis du er heldig, et stykke saltet svinefedt, som tilfører lidt olieagtig substans til kraften. Nogle gange er det kålrot, en bittergrøn plante, som vokser selv i kulden, og tørkede urter, som hænger fra taket i mørke klaser. Det er ingen krydder, ingen smag utover det grundlæggende, men du spiser det likevel, fylder magen med varm væske, som i det mindste skaber en illusion af indre varme. Det er som at forestille se en moderne nordmand, som bytter brunost og ettermiddagskaffe mod denne endeløse suppen, og du smiler bittert ved tanken. Brødet, når det er noget, er steinhardt, laget af grovere korn, blandet med malte ærter for at strække melet. Du blødlægger den i suppe, til den er myg nok til at tygge, uden at knække tændene, og selv der smager den næsten ingenting. Vinterarbejdet tager aldrig slut, selv når bakken er for frossen, til at plante noget. Du må reparere ødelagte værktøj, reparere gjer, der vinden har fældt, forberede indhegninger for, når dyrene kan bejde ute igen i den fjerne våren. Ved må stadig samles. Hver tør gren, som findes i skoven, er en skat, som betyder nogle timer til med varme.
Du og de andre mændene i landsbyen går ud i grupper aldrig alene, for at gå se vil i snøen betyder sikker død. Der følger kendte stier blandt de svarte, nakne træerne og leder efter død ved, som kan dras tilbage. Det er et udmattende arbejde, som får dig til at svette under lag med klær. Men at stoppe for at hvile betyder at køle, se ned raskt, og nedkøling kan være dødelig. Du tænker på, hvordan moderne nordmænd snakker om hygge, det konceptet med kos og komfort, og lurer på, om dine vikingforfædre, som koloniserede disse frosne landene, ville have led eller gråt af denne ideen. For dig er kos ret og slet ikke at fryse ihjel i dag. Det er en mye lavere standard for lykke, men overraskende opnåelig, når forventningerne dine er kalibreret mod den brutale virkeligheden. Når natten falder på Igen, og den falder tidlig, absurd tidlig, samles du med familien rundt bålet. Barna kryber sammen af flammen, ansigtene deres oplyst i en spøgelsesagtig orange farve, mens ryggene deres forbliver frosne i mørket. Nogen fortæller en historie, kanskje om en endevære vinter for mange år siden, eller om den fjerne feudalherren, som bor i sit steinslot med enorme ildsteder, du aldrig vil se. Du beder kort og beder om, at taket må holde, at ilden ikke slokner, at våren til slut må komme, selvom det virker umuligt nu. Bønnerne er enkle og indtrængende, uden uddybning af messer i den fjerne kirken. Du ved, at andre familier gør akkurat det samme i dette øjeblikket, langs hele dette frosne landet, hver og en venter på daggryet. Og så forbereder du dig på at sove igen, pakker dig ind i de samme skidtende pelsene, og udpeger hvem som skal holde første vagt ved bålet i nat. Men det er noget, du endnu ikke ved. Noget de kommende nættene vil afsløre, om hvordan bønderne fandt varme på måder, du aldrig havde forestillet dig. Mærkelige og geniale metoder, som udgjorde forskellen mellem liv og død. Hemmeligheder, som blev givet videre gennem generationer, som endnu ikke har blivet fuldt ud fortalt. Morgenen draserer gårde, og du begynder at forstå en af de mest værdifulde hemmeligheder, bedsteforældrene dine har givet videre, noget ingen feudalherre nogen gang trængte at lære, fordi han havde tjenere til at gøre det for ham. Du går til pejsen, der glørne fortsat gløder svagt under et tykt lag med aske, og du begynder at jobbe forsigtigt og lakker fersk aske op på de levende glørne i en proces, dine forfædre kaldte at slå ilden. Det er en delikat teknik, som kræver præcis kundskab, fordi for mye aske kvæler ilden fuldstændig, men rigtig mængde skaber et isolerende lag, som holder glørne brændende sagte, forbruger minimalt med oxygen og bevarer varmen i timevis eller til og med hele dager. Du forestiller dig moderne nordmænd, som programmerer sine elektroniske termostater, justerer temperaturen med et tryk på smarttelefonen sin, og du smiler, mens du tænker på, hvordan denne beskedne asken er din egen termostat, din middelalderske centralvarmeteknologi. Når du kommer tilbage senere, fjerner du bare askelaget, blåser forsigtigt, lægger til tørt optændingsved, og ilden vil magisk tændes på nyt og spare dig for mareridtet med at starte den på nyt fra bunden af med flint og fugtig mose. Denne teknikken udgør forskellen på at vågne op i et kaldt, dødeligt hus, eller i et hus, der det fortsat banker et varmt hjerte, som venter på at blive tændt på nyt. Men den virkelige hemmeligheden bag at overleve de kaldeste nættene, de som når temperaturer, som ville få selv Tromsøs indbyggere til ågrøsse, involverer noget, som virker for enkelt til at være effektivt, før du oplever det selv. Du og familien din har lært at sove sammen, ikke bare tæt, men virkelig stablet op, kropper presset mod kropper i en menneskelig hav af delt varme. Barna er i midten, omgivet af voksne på begge sider, og hvis det er en baby, vil den bogstaveligt talt sove på nogens bryst og bruge den voksnes krop som en opvarmet madras. Det er ingen beskedenhed her, ingen personlig plads, bare den brutale fysikken i termodynamik, der hver menneskekrop er en varmekilde på omtrent 100 watt, og sammen danner der en levende ovn. Dyrene deltager også i denne overlevelsesstrategien. Geita ligger i hjørnet nærmest sengen, kyllingene sitter ret over, hver skabning bidrager med sin egen kropsvarme til husets mikroklima.
Du tænker på, hvordan du ville forklare dette til en moderne nordmand, som er bortskæmt med konceptet hygge, den romantiske ideen om koselig komfort, og du ser for dig det skrækslagne udtrykket i ansigtet deres, når de opdager, at den oprindelige hygge bogstaveligt talt betyder at sove med hele familien og et halvt dusin ildelugtende dyr på et sted, som er mindre end et moderne bad. Før man lægger se, er det et ritual, som har blidt like hellig som enhver bøn. Man vælger ud 2 eller 3 brødstore steiner, glatte steiner, som har ligget rundt pejsen hele dagen og absorberet varme, og placerer dem bevidst på de varmeste glørne. De må varmes op i mindst en time, til de er så varme, at man ikke kan holde dem med bare hintene i mere end et sekund. Når de når rigtig temperatur, pakker man dem forsigtigt ind i flere tykke uldfælder og lager bunter, som udstråler varme, men som ikke brænder CO2 på. Disse varme steinene bæres deretter til sengs, pladseres nær fødderne dine, da kulden slår mest grusomt, og de bliver til små personlige radiatorer, som holder på varmen i 6, 7, nogle gange 8 hele timer. Fysikken er enkel, men elegant. Steinen har en enorm termisk kapacitet, lagrer kalorieenergi og frigør den sagte gennem natten. Det er banebrydende middelalderteknologi, udviklet ikke på universiteter eller klostre, men gennem generationer med prøving og fejling. Af netop da nogen fik den strålende ideen til at prøve den og overlevede for at fortælle den til de andre. Du lurer kanskje på, om nogen moderne norsk ingeniør med al sin kundskab om termodynamik og avancerede materialer kunne opfinde noget så effektivt ved at bare bruge steiner og filler. Mat er også en form for varme, og du lærer at spise anderledes om vinteren og konsumere mængder, som ville virket uanstændige i enhver anden årstid. Gryten, som koker konstant for at nå alle fedtbitter, du kan finde, rester af saltet bacon, gåsefedt redet fra høsten, til og med margen fra beinene bliver ekstraheret og tilsat kraften. Middelalderbønder vidste gennem brutal empirisk kundskab, at fedt er drivstof. At hvert gram lipid, som konsumeres, genererer mere end dobbelt så mange kalorier som et karbohydrat, og at disse kalorierne bogstaveligt talt omdannes til kropsvarme. Moderne ernæringseksperter vil sige, at du konsumerer før 5-10, nogle gange 60% af kalorierne dine i form af rent fedt. Niveauer, som i dag ville blive anset som farlige og fedmefremkaldende. Men her er de ret og slet nødvendige for at holde kropstemperaturen over punktet, da organene begynder at svigte. Du slukker brødbiter dynket i flytende fedt, spiser oster så fede, at de gør fingrene dine skinnende, og drikker kraft, der flytter i gulagtige flækker. Det er ikke dejligt, men det er effektivt, og du kan føle varmen sprede sig indenfra og ud. Din egen krop bliver en ovn drevet af tæt brændsel. Sammenlign det med en moderne nordmand, som tæller kalorier og undgår smør, og ironien er næsten for morsom til at bære. Klæren er et nyt lag med overlevelsesteknologi, som virker enkelt, men som er et resultat af århundreder med raffinement. Det første laget er altid lin, vævet af linplanter høstet om sommeren og bearbejdet i flere måneder, til de bliver til garn, som det retter væves til grovt stof. Lin ligger mod huden din, fordi det har en afgørende egenskab, som du instinktivt kender til selv uden at forstå videnskaben bag det. Det absorberer fugtighed fra kroppen din, men holder ikke på vand og holder huden din relativt tør selv, når du svætter under lagene. Våd hud mister varme 20 gange raskere end tør hud, så det første laget med lin er bogstaveligt talt forskellen mellem liv og død i en snøstorm. Og på linet kommer uld, lag på lag, fordi uld har en bølge til, luftig fiberstruktur, som fungerer som millioner af små lommer med varmeisolation. Uld holder på kropsvarmen din, skaber barrierer mod vinden og har den magiske egenskaben, at den fortsat isolerer selv, når den er vådt. Noget ingen andre naturlige stoffer kan gøre like godt. Du har på dig en uldtunika, der ritter en tykkere uldfrak. Der ritter en kappelaget af banket uld så tæt, at den føles som filt. Hvis familien din var heldig på jagt,
findes det biter af kanin eller revebels på indsiden af kappen, noget som giver et ekstra lag med funktionel luksus. Overdådighedslover dikterer, at bønder bare kan bruge pels fra vanlige dyr som kanin, lam og kat, mens hermelin og mår er forbeholdt adelsmænd, men det har du ikke noget imod, for kanin fungerer udmærket og er det, du kan fange i fælder. Omverdenen fortsætter sin hvide, dødsagtige stilhed, men inde i landsbyen findes det et usynligt netværk af gensidig støtte, som holder alle i live. Når naboen din, Torsten, du forestiller dig, at han ville blive kaldt Torsten, fordi det er et navn, som ville fungere både i middelalderen og i det moderne Norge, bliver syg og ikke kan samle ved, drar du og 2 andre mænd ud i skoven og henter nok ved til at holde familien hans varm i en uge. Det er ikke veldedighed, det er investering, fordi du ved, at når det er din tur til at blive syg eller skadet, vil de gøre det samme for dig. Den lokale kirken har også et fælles kornmagasin, hvor deler af hver families avling lagres, og i de værste vinterstundene, når nogen er virkelig desperate, fordeler præsten disse reserverne for forhindrer, at hele familier sulter. Det er et middelaldersk trygtesystem, ufuldkomment og ofte utilstrækkelig, men likevel mere pålidelig en, og bare stole på dine egne sparepenger. Du sammenligner dette med moderne norsk jantelov, den kulturelle ideen om, at ingen skal tro, at de er bedre end andre, og du indser, at dette faktisk også er en rest af samfund, der tvungen samarbejde var nødvendig for at overleve. Det var ikke filosofisk beskedenhed, det var brutal pragmatisme, forklædt som dyd. Nættene forbliver lange og mørke, og i de endeløse timerne før liggetid samles familien din rundt den blafrende bålet for opgaver, som kan gøres i det svage lyset. Koner de spinder uld og forvandler luftige tufter til garn, som til slut vil blive til flere klæder, flere tæpper, flere barrierer mod kulden. Du jobber med at reparere et ødelagt værktøj og knytter nyt lær til det sprukne trehåndtaget. De ældre barne lærer at væve kurver af rotting, som blev høstet om høsten og holdt fugtig nok til at forblive fleksibelt. Det er en økonomi her. En konstant beregning af energiforbrug kontra energibevaring, fordi hver bevægelse du gør forbrænder dyrebare kalorier, som må efterfyldes med knap mat. Dette er grunden til, at middelalderens vinter også var en tid med relativ ro, hvor folk bevidst sænkede farten og sparede energi som bjørner, som ikke går i dvale helt, men absolut reducerer stofskiftet. Du tænker på, hvordan moderne nordmænd værdsætter konceptet friluftsliv, den kærligheden til friluftsliv og aktiviteter i naturen, og du forestiller dig, hvor anderledes det ville være, hvis de virkelig trængte at være derude for at overleve. Uden Gore-Tex-jakker og vandtætte støvler, uden muligheden til at komme hjem varme, når de ville. Det findes også en mørkere hemmelighed om at overleve vinteren, noget ingen liker at snakke åbent om, men som alle ved. Når vinteren er specielt brutal, når matforsyningene går tom raskere end forventet, når våren tilsyneladende aldrig vil komme, må forfærdelige afgørelser tages. Du har hørt historier om familier, der de ældre medlemmerne, de som allerede har levet sin liv, ret og slet begynder at spise mindre og nægter portioner slik, at barna kan få mere. Nogen går en sidste tur i snøen og kommer aldrig tilbage, et stille offer, som ingen nævner, men som alle forstår. Det er den grusomme matematikken med kalorier kontra munder og mætte, og det er ikke rum for sentimentalitet, når alternativet er at se hele familien gå til grunde. Disse historierne dukker ikke op i pæne bøger om middelalderen, de er ikke malt i farverige illuminationer i klostermanuskripter, men de er virkelige og sker i landsbyer over hele dette frosne landet. Du prøver at ikke tænke på det. Du prøver at stole på, at forsyningerne dine vil vare til våren. Men muligheden hænger altid i udkanten af bevidstheden. En mørk skygge, som aldrig forsvinder helt. Snøen udenfor er ikke bare en ulempe. Den bliver også et værktøj i arsenalet af overlevelsesteknikker. Du og andre mænd hopper snø mod husets ydervægger og lager bænker, som går op til midjehøjde, og danner et ekstra lag med isolation, som bidrager til at holde på varmen indvendigt og blokere den bitende vinden, som altid finder sprækker i lejrvæggene.
Snøen, med al luften fanget mellem krystallene, fungerer som overraskende effektiv isolation, det samme princippet som får igloer til å fungere i det fjerne Arktis. Stiger er hugget ind i snøen mellem husene og skaber lune korridorer, der vinden ikke når frem med fuld kraft, og barna lærer å aldrig forlade disse stiene, fordi det å gå se vil i snøen betyr sikker død, før nogen kan finde dem. Du ser på de fjerne fjellene dækket af hvidt, husker de norske fjordene, som ville være så kendte for dine etterkommere 1000 år i fremtiden, og lurer på, om de sætter pris på luksusen af å kunne beundre snøens skønhed, uden å måtte kæmpe mod den daglige for å overleve. Men det er noget andet, du endnu ikke har oplevet denne vinteren. Et fænomen, som kommer med den næste stormen. Noget, som vil teste alle disse overlevelsesmetoderne til det ytterste, og afsløre, om du virkelig har lært lektionerne dine forfædre prøvede at lære dig. Stormen, du frygtede, kommer endelig i den 3. ugen i januar, først varslet af dyrene, som begynder at opføre sig mærkeligere, før de første snøfnuggene falder. Kyllingene nægter at forlade pladsene sine selv på dagtid. Geita bliver urolig og brækker med en høj tone, du aldrig har hørt før. Og til og med kråkene, som vanligvis krakker i de bare grenene på træerne, forsvinder helt og søger ly på hemmelige steder, som bare de kender. Bedsteforældrene dine lærte dig at læse disse tegnene, og observere, når røgen fra pejsen ikke stiger ordentligt, men sprer sig horisontalt, noget som indikerer lavt atmosfærisk tryk, eller når isen i morgenpyttene danner specielt for sig gjorte stjernemønstre, et varsel om en kraftig storm. Moderne nordmænd ville have vejrapper på smarttelefonerne sine, hver varsler sendt via satellit, nøjagtige prognoser dejer i forvejen. Men du har bare disse ældgamle ledetrådene og visdommen, som er gået i arv gennem generationer, som lærte det hemmelige sproget, som naturen snakker før den slår til. Så begynder du og de andre landsbyboerne å forberede dere, tager med ekstra ved, tjekker at alle sprækkene i væggene er tættet igen, fylder beholdere med smeltet snø for å have vand, når det bliver for farligt at gå ud, og beder i stilhed om, at forberedelserne deres vil være tilstrækkelige. Når snøen endelig begynder at falde, kommer den ikke forsigtig, men i horisontale udbrud, som forvandler verden til et hvidt kaos, der du ikke kan se din egen udstrakte hånd foran ansigtet dit. Vinden uler som en levende, rasende skabning, finder hver mindste åbning i huset dit og tvinger sig ind med iskalde fingre, som ser ud til at opsøge dig specifikt. Temperaturen stuber så raskt, at du kan se forskellen hver time, luften bliver tyndere og skarpere, og brænder i næseborene dine, når du uundgåeligt trænger at tage et dybt pust. Det er i dette øjeblikket, du sætter i gang en teknik, som altid virkede mærkelig, indtil du prøvede den for første gang. Nu bedstemoren din insisterede på at lære dig selv, da du var barn, og troede det var tul. Du begynder at puste bare gennem næsen, holder munden godt lukket og inhalerer sagte i små kontrollerede slurker med luft i stedet for store, dybe åndedrag. Videnskaben bag det er noget, du aldrig formelt vil forstå, men det fungerer. Den iskalde luften varmes op, når den passerer gennem trange næsepassager, før den når dine sårbare lunger, og du puster sagte, bevidst, som om du mediterer eller beder. Vær forsigtig i indånding, en liten sejr mod lungebetændelsen, som dræber så mange hver vinter. Tænk dig at forklare dette til en moderne nordmand, pakket ind i sin højteknologiske termojakke, som aldrig har måttet bevidst tænke på selve pustehandlingen for at undgå døden. Men det er et andet lag med overlevelse, du implementerer nå. Noget, som blev forberedt om høsten, da det fortsat var tid og ressourcer. Gulvet i huset dit, den pakkede lejren, som altid virkede så hardt og kald, er nu dækket af et tykt lag med tør halm, mindst 15 cm dybt, og skaber en isolerende pute, som fungerer efter samme princip, som holder fugleredene varme med æg. Halmen er fuld af mikroskopiske luftlommer, fanget mellem de tørre stilkene, og den stille luften er en af de bedste isolatorerne i naturen og hindrer den brutale kulden fra den frosne bakken i at stige op og stjæle varmen fra fødderne dine.
Du går på denne halmen og kender den umiddelbare forskellen. Fødderne dine er fortsat kalde, selvfølgelig, men ikke numne til det punktet, at de mister følelsen, slik det ville skede på bare lejre. Hver uge lægger du fersk halm og på, uden at fjerne det gamle laget helt, og over tid skaber dette stadig mere effektive lag med isolation. En arkæologi af overlevelse, der hvert lag repræsenterer nok en uge vundet mod vinteren. Madraster, dyrehår og aver til mindre hyggelige ting falder blandt halmene og skaber et eget økosystem, der lopper og andre små indbyggere bor. Men du ignorerer dette, fordi alternativet er, at den kalde bakken bogstaveligt talt suger livet ud af beinene dine. Det er som at sammenligne det med moderne nordmænd og deres gulvvarmesystemer. Varmtvandsrør, som går under gulvet for at holde fødderne varme. Og du ler bittert, når du tænker på, hvor mye de ville betale for den teknologien, når du har den gratis middelalderversionen og halmfarmen. Under denne specielt kraftige stormen opdager du et andet tricks, som forvandler måden du sover på, noget som kombinerer ilt, termisk fysik og lidt desperat opfindsomhed. Nær pejsen har du en tyk trækasse klid indvendig med endda mere halm, noget som skaber et isolerende lag, som er flere centimeter tykt på alle sider. Dette er højkassen din, og den tjener et formål, som dine norske etterkommere ville genopdage 1000 år senere, da de opfandt den elektriske slow-cookeren. Før du lager dig, tager du gryten med grøt, som kogte over bålet, fortsat dampende og farlig varm, og placerer den forsigtigt ind i denne kassen, og pakker med høj rundt den, til gryten er helt lukket. Halmen fungerer som perfekt isolation, og holder varmen fra grøten fanget inde i, og mirakuløst nok, når du vågner 6 eller 7 timer senere midt på natten sulten og skælvende, er grøten fortsat varm nok til at spise, ikke kokende, men definitivt over rumtemperatur, og giver de dyrebare kalorierne og den indre varmen akkurat, når du trænger det mest. Det er ren middelalderteknologi. Ingen bevægelige deler, ingen energikilde utover restvarme. Bare en empirisk forståelse af, hvordan varme opfører sig, og hvordan du kan forhindre, at den slipper ud. Du spiser den varme grøten ret fra kælen, og giver den videre til andre familiemedlemmer, som vågner til lugten. Og i nogle velsignede minutter har du indre og ydre varme. En kombination så sjælden og værdifuld, at den næsten får tårerne til at regne. Problemet om natten er ikke bare at holde sig varm i sengen, men at komme se til sengs, uden at miste al varmen, du samlede op i løbet af dagen ved at sitte ved pejsen. Du har lært at bevæge dig bevidst, spare energi som en soldat i fiendens territorium, hvert skridt beregnet for at minimere anstrengelse og varmetab. Før du lægger dig, tager du på dig noget, som virker latterlig, men som udgør en målbar forskel. En tyk uld-sovehætte, som dækker ørerne din helt og knyttes under hakken. Hold dit mister varme raskere end nogen anden del af kroppen din proportionalt med størrelsen, noget med blodstrømmen til hjernen og manglen på isolerende fedt i hovedskallen, og denne enkle hætten holder på nok varme til at udgøre forskellen mellem at sove elendigt eller bare ukomfortabelt. Alle i familien bruger en, selv mændene, som om dagen ville nægte at indrømme, at de trænger ekstra beskyttelse, fordi om natten er det ikke rum for stolthed, bare brutal pragmatisme. Kan du forestille dig moderne nordmænd med deres koncepter af herre- og damemode, og hvor morsomt det ville være at vise dem en hel familie af middelalderbønder, iført latterlige natluer, alle liggende sammen som stablede dukker, men i det mindste levende dukker, som vil se solopgangen. Stormen fortsætter i 3 hele dage, og i løbet af denne tiden bor du praktisk talt inde i et enkelt rum, som bliver mindre for hver time, som går. Snø samler sig mod yttervæggene, og langt fra at være et problem, går du og de andre mænd i familien kort ud under en vindstille periode for at håbe ender mere snø mod huset og skabe volder, som når op til tagget nogen steder. Det virker modstridende ålægge til mere kulde mod huset dit, men den komprimerede snøen fungerer som ekstra isolation. Milliarder af iskrystaller med luft fanget mellem sig danner en barriere, som blokerer vinden og holder på varmen, som slipper ud fra lejevæggene.
Nogle familier i landsbyen har hus, som blev bygget delvis nedgravet i bakken. Husets gulv faktisk 1 meter under niveauet på den omkringliggende bakken, og disse familierne er endda bedre beskyttet, fordi jorden i sig selv fungerer som isolation og opretholder en mere konstant temperatur end luften over. Du lover dig selv, at hvis du overlever denne vinteren, vil næste gang du bygger et hus være delvis under jorden, en liten fæstning mod kulden, da dine fremtidige barn vil have en marginalt bedre chance til at se våren. Det er som moderne nordmænd, som bygger fjeldhytter med smart design, højteknologisk isolation og trippelglasvinduer, bortset fra at deres version indebærer at grave et hul og håbe op snø, men de fysiske principperne er overraskende like. YouTube +1. Når stormen endelig giver se, og du klarer at åbne døren, eller rettere sagt grave dig gennem snøen, som fuldstændig blokerede indgangen, kommer du ind i en forvandlet verden. Snøen er så dyb, at den når dig til livet på enkelte steder, og du forstår umiddelbart, at dette er en anden type fare. Ikke direkte kulde, men risikoen for ret og slet gå dig vild og dø bare nogen få meter hjemmefra. Derfor plantede nogle mænd fra landsbyen lange stakker langs de fælles stiene mellem husene før denne stormen, stakker høje nok til for at blive synlige selv under 1 meter snø, og markerede den trygge ruten som fyrtårn i et hvidt hav. Disse snøskårene, som de kaldes, betyder forskellen mellem at nå naboens hus for at tjekke, om de overlevede, eller at vandre i cirkler til udmattelse og kulde tager sin told. Du følger stakkende nøje, hvert skridt en anstrengelse, som forbrænder dyrebare kalorier, og når du endelig når det første nabohuset og hører stemmer indeni, føler du en lettelse så dyb, at det næsten gør vondt. De overlevede, du overlevede, og nu begynder det fælles arbejdet at grave stier, tjekke, at alle har nok ved, omfordele ressourcer, hvis nogen er desperat fattige. Det er det gensidige forsikringssystemet i aktion igen, den brutale pragmatismen, forklædt som fælles dyd, som moderne nordmænd ville romantisere som janteloven, men som du ved, som enkel overlevelsesnødvendighed. En bittersødt fejring nærmer sig, noget som sker hver december, og som du har ventet på med en blanding af forventning og sorg. Det er tid for fælles griseslagting, det værdifulde dyret familien din og andre har fåret hele året, og spart det til akkurat dette øjeblikket, når køttet er mest nødvendig. Slagtingen gøres ikke individuelt, men som en fælles begivenhed, hvor alle samles for at slagte, bearbejde og konservere dyrene effektivt, før kulden erstattes af tiningen, som ville ødelægge alt. Du deltager i den blodige processen og lærer dig saltingsteknikkerne, som vil konservere dette køttet i 3 hele måneder, ved at bruge saltkoncentrationer på 20-25 vægtprocent, det samme som vikingerne perfektionerte under sine lange sjørejser. En enkelt skikkelig saltet gris kan føde en familie på 5 resten af vinteren og giver det essentielle fedtet og proteinet, som holder kroppen i gang, når korn og grøntsager ikke er nok. Noget af køttet røjkes, hænges over sagte brændende glør, som giver konservering og smag og forvandler fersk muskel til noget sejt og næsten svart, som kan vare til våren. Lugten af kogt kød, af fedt, som syder over bålet, er så berusende etter uger med smagløs grøt, at du knapt kan holde det ud. Munden din sikler ufrivillig, magen din klemmer sig sammen af ren animalsk begær. Fordelingen af køttet følger ældgamle, uskrevne regler. Hver familie får en portion baseret på, hvor mange munder de trænger at mætte, men også hvor mye de bidrog til den fælles indsatsen i løbet af året. Det er ikke akkurat retfærdigt, men det er funktionelt, og du tager imod din del med taknemmelighed, vel vidne om, at det repræsenterer forskellen mellem marginal overlevelse og mere komfortabel overlevelse. Du bærer de saltede bitene hjem og opbevarer dem i din rotkælder, hvor temperaturen holder sig ret over frysepunktet. Det underjordiske rummet gravet under en del af huset, hvor du opbevarer gulrøtter, kålrot og andre grøntsager, begrav i fugtig sand, for at forhindre, at de visner helt.
Rotkælderen er dit middelalderske køleskab, som fungerer efter enkle geologiske principper, der jorden opretholder en stabil temperatur, uafhængig af de vilde svingningerne i luften over. Du går ned den vaklevorne trappen, føler at luften umiddelbart bliver køligere, men ikke brutalt kald, og organiserer nøje provianten din, mens du mentalt tager en oversigt over, hvor længe hver vare vil vare. Hvor mange måltider hvert stykke saltkød kan give, hvis det bruges sparsomt. Det er overlevelsesmatematik, og du beregner, at hvis vognen kommer i rute, vil du have nok mat med en margin på kanskje en uge. En uge med tryghed mellem dig og sult er ikke mye, men det er mere end nogen familie har, og du mumler en taknemmelig bøn for denne lille formuen. Men det er noget, du lægger mærke til i lysets kvalitet, når du endelig kommer ud af kælderen og røtter. Noget i måten snøen reflekterer den svage eftermiddagssolen på, og skaber en glød, som næsten virker håbefuld, hvis du ikke vidste, at det fortsat er 2 hele måneder med vinter foran dig. Barna ligger i korte minutter i den kompakte snøen, før de bliver kaldt ind igen, skrigende deres giver genlyd og mærkelig kvalitet i den frosne luften, og du tænker på modstandskraft, på hvor mange generationer og mennesker, som har levet akkurat slik, mødt akkurat disse udfordringerne, udviklet akkurat disse teknikkerne gennem prøving og fejling og mye lidelse. Du er en del af en ubrudt linje af overlevende, som hver giver kundskab videre til den næste, og det er noget både ydmygt og stolt i den tanken. Fremtidens nordmænd vil se tilbage og se sine middelalderske forfædre som primitive, uden at fuldt ud forstå den brutale sofistikationen, som var nødvendig bare for at eksistere, men du ved, du lever det, og du ved, at det ikke er noget primitivt, med opfindsomheden, som kræves for at forvandle steiner, halm og aske til overlevelsessystemer, som fungerer. Men natten falder på igen, som den altid gør alt for tidligt, og det er opgaver, som må gøres, før fuldstændig mørke falder på. Forberedelser, som vil udgøre forskellen mellem bare at overleve og kanskje, bare kanskje, og leve med en grad af noget, som næsten kan kaldes trøst. Og disse forberedelserne involverer hemmeligheder, du endnu ikke fuldt ud har afsløret. Mere subtile teknikker, som skiller de, som bare eksisterer, fra de, som virkelig har mestret kunsten, og forvandle vinteren fra en dødelig fiende til en respektabel, men håndterbar modstander. Det findes et værktøj, du forsigtigt opbevarer i en trækiste. Nogle for bønder har luksusen af at eje, men som familien din arvet fra en onkel, som jobbede kort for en smed, før han døde af feber for 3 vintre siden. Det er en hul metalkugle, omtrent på størrelse med et stort æble, med dekorative perforeringer, som danner mønstre, som ville tillade dig at se lyset fra bålpanden inde, hvis det var mørkt nok. Dette er håndvarmeren din, og i dag bestemmer du dig for at bruge den, fordi kulden er så brutal, at fingrene dine bliver numne i løbet af minutter, selv indendørs. Du åbner forsigtigt den hængslede kuglen, fylder den med varme glør tæt direkte fra ildstedet med en metalske, og lukker mekanismen med et tilfredsstillende klik. Metallet varmes raskt op, men perforeringene hindrer, at det bliver for varmt til at holde noget, som skaber en perfekt balance, der du kan vikle hænderne rundt kuglen og føle livet vende tilbage til dine frosne fingre. Præster i kirker bruger disse varmeovnene under lange messer i iskalde steinbygninger, fordi tanken på at slippe den hellige hostien med numne fingre ville være for skandaløs til at tænke på. Du ser for dig moderne nordmænd med sine små USB-opladbare lommevarmere og smiler, fordi deres højteknologiske middelalderversion fungerer efter nøjagtigt samme princip, bare at den erstatter elektricitet med glødende kul. Kuglen holder C varm i timevis, og du sender den rundt blandt familiemedlemmer, der hver person holder den i nogen velsignede minutter, før den sender den videre. Et ritual for at dele varme, som bliver næsten hellig i sin repetition. Men den sande forvandlingen af indendørsrum sker, når du implementerer noget, som kræver betydelig arbejde, men som er værd hver eneste svettedråbe, som investeres. Om høsten, da det fortsat var sauer som bejdet på markene,
brugte du og din kone uger på at rengøre, karte og spinde ekstra uld, ikke til klæder, men for at lage store paneler af tykt stof, som der nu hænger på indervæggene i huset. Disse provisoriske billedtæppene, laget af banket uld og nogle gange fyldt med lag med gammelt halm syet mellem to stoffer, fungerer som ekstra isolation mod lejrvæggene, som udstråler kulde indendørs om natten. Adelsmændene i slottene sine har forsiggjorte billedtæpper med jagt- og kampscener vævet i livlige farver, men bondeversionerne deres er enkle og funktionelle, bare brun og grå uld, som hænger fra trækrokker. Forskellen er umiddelbart mærkbar. Følelsen af konstant træk, som altid har eksisteret, aftager betydeligt, og varmen fra ilden forbliver fanget i rummet længere, i stedet for at slippe ud gennem de porøse væggene. Det er som at lægge til et ekstra hudlag i hjemmet dit, et beskyttende lag, som gør, at rummet virker mindre, men uendelig mye mere koselig. Du tænker på moderne nordmænd og deres kærlighed til tekstildekoration, alle de tæppene og putene, de stabler på sofaene sine om vinteren, og du indser, at de ubevidst gentager den samme middelalderstrategien med at bruge stof til isolation og psykologisk komfort. Arbejdet om vinteren stopper ikke, men det ændrer sig i natur og forvandles fra anstrengende jordbrugsopgaver til nøje vedligehold og forberedelser til næste sæson. Du bruger lange timer på at reparere gårdsredskaber, som gik i stykker under indhøstingen, erstatte sprukne håndtag, slibe sløve jordblad og reparere slidte flettede kurver. Ødelagte gjerder må identificeres og mentalt mærkes for reparation, så snart bakken tiner, og dyrebinger kræver konstant inspektion for at sikre, at de ikke kollapser under vægten af opsamlet snø. Det er en meditativ kvalitet ved dette arbejdet, repetitivt og forudsigbart, som lader tankene dine vandre, mens hænderne dine udfører kendte bevægelser. Kone, de jobber med at reparere klæder, sy lap på lap, fordi nyt stof er for dyrt, og hvert plak må vare så længe som muligt, for det til slut går i opløsning til filler brugt til andre ting. Barn lærer vigtige færdigheder siddende ved bålet. De ældre praktiserer kurfletting eller uldspinding. De yngre observerer og absorberer kundskab gennem kulturel osmose. Dette er vinteren som et klasserum, hvor generationer viderefører ekspertise ikke gennem bøger eller formelle skoler, som ikke findes for bønder, men gennem tålmodig demonstration og gentaget øvelse, indtil små hænder mestrer de samme teknikkerne, som rynkede hænder udfører automatisk. Når kedsomhed og indespærring begynder at veje tungt, når væggene ser ud til at lukke sig, og alle er for irriteret af den påtvungne nærheden, findes det former for flugt, som holder folk ved sine fulde 5. Indendørs giver enkle spil afgørende distraktion. Skak, hvis du er heldig nok til at eje et sæt, oftere brætspil, laget af udskåret træ med farvede steiner, som fungerer som brikker. Terninger laget af dyrebein dukker op på de længste nettene, og små indsatser indgås. Ingenting af ægte penge, som du ikke har, men løfter om fremtidige tjenester eller ekstra portioner af næste måltid. Historier fortælles og genfortælles. Legender om helgener, som udførte mirakler. Fortællinger om skoerne, som straffer de, som drar ud alene. Kendte fortællinger, som har fået ekstra detaljer med hver repetition, til de bliver mere fantasi end fakta. Det er også musik, når nogen har energi til det. Enkle sanger sunget i kor, som giver genklang underlig i det lille røgfyldte rummet. Udenfor, på de sjældne dagene, når solen skinner og vinden aftager, er det til og med mulig moro for de unge og dumme nok til at kaste bort dyrebar energi. Du ser barn, som sklier på provisoriske træsleder ned over nærliggende åser. Nogle tenåringer, som prøver at skøjte på frosne indsjøer med hestebein bundet til fødderne. En ældgammel teknik, vikingerne perfektionerte for århundreder siden, og som til slut skulle udvikle se til metalskøjtende moderne nordmænd bruger. Du ser på i nogle minutter og husker vagt, når du havde energi til slikke ting, men kulden tvinger dig snart tilbage ind, da bålet venter. Det er en natlig varmeteknik, du har perfektioneret i år.
Noget, som kombinerer nøje forberedelser med præcis timing for maksimal effekt. En time før liggetid vælger du de største lejrsteinene fra området rundt pejsen, de som har absorberet varme hele dagen og nå skolder se ved berøring. Ved at bruge tykke filler for at beskytte hænderne dine, placerer du dem bevidst i den varmeste delen af ilden, ret over glørne, og lader dem varmes op, til de er så varme, at de udstråler synlig varme, luften skimrer rundt dem. Når de når det perfekte punktet, pakker du dem forsigtigt ind i flere lag med gammelt uldstof og lager brødstore pakker, som du kan bære, uden at brænde huden din. Disse varme steinene placeres der retter på sengen, før du lægger dig ned. Strategisk pladser nær fødderne dine, der kulden slår til, først og mest grusomt. Den termiske massen til steinen er enorm. I stand til at lagre imponerende mængder kalorieenergi og frigøre den sagte over 6, 7, nogle gange 8 hele timer. Det er som at have dit eget personlige varmesystem. En middelaldersk varmeflaske, som fungerer stille hele natten, mens du sover. Fremtidens nordmænd vil finde op varme flasker af gummi fyldt med kokende vand, og etter hvert elektriske varmeputer, men det fysiske princippet forbliver identisk med det, du bruger nu. Bare implementeringsteknologien ændres. Du kryber ned i sengen med fødderne tæt ind til den indkapslede mursteinen, og for første gang på flere uger bliver de ikke numne over natten. Spørgsmålet om dyr er fortsat centralt for din overlevelse på måder, som går ud over den åbenbare maten, de giver. I løbet af de værste dagene af den nylige stormen, da det å lade dyrene være i lågen, ville have betydet at finde dem frosne om morgenen, tog du dem bogstaveligt talt ind i hovedhuset, en praksis, som ville have forfærdet moderne urbane nordmænd, men som dine landlige forfædre ville have forstået perfekt. Geita har nu en permanent plads nær pejsen, bundet med tag langt nok til, at den kan ligge ned, men ikke vandre frit og vælte ting. Kyllingene sitter på en provisorisk struktur af grener, og du har klædt gulvet under dem med ekstra tyk halm for at samle op afføringen, som uundgåeligt falder. Lugten er rigtig nok forfærdelig, en blanding af dyregødsel, fugtig høj og den moskusagtige lugten af hårede kropper, som aldrig vaskes, men varmen disse dyrene genererer, deres metabolske ovner, som konstant jobber for at opretholde sin egen kropstemperatur, ligger til målbare grader til husets omgivelsestemperatur. En geidekrop producerer kanskje 50 watt varme. Hver kylling bidrager kanskje med 10, og lagt til menneskekroppene har du en samling biologiske varmeovner, som alle jobber ufrivilligt for kollektiv fordel. Det er en symbiose tvunget frem af nødvendighed. Mennesker og dyr tæt sammen i ubehagelig nærhed, fordi alternativet er døden for begge. Vikingene i sin langhus i Skandinavia integrerede låger direkte i den arkitektoniske strukturen, forstod dette princippet fuldstændig og bygde rundt det. Du lover dig selv, at når du til slut bygger et bedre hus, vil du inkludere en sammenkoblet låve, separat nok til at minimere lugt, men nær nok til at dele varme gennem den fælles væggen. Måltider i denne dybe vinterfasen har blivet øvelser i tvungen kreativitet og forvandler begrænsede ingredienser til noget, som holder både krop og sjæl i gang. Suppe er fortsat basisvaren, men du har lært at variere smagen lidt ved at bruge forskellige kombinationer af de samme tørkede urtene, som hænger fra taget, nogle gange med vægt på persille, andre gange med mere visnet pure. Når det er kørt, noget som er sjældent, bliver hvert stykke saltet bacon eller røgt svinekød behandlet som en værdifuld skat, skåret op som papir og fordelt slik, at hver bolle får mindst nogen forbiter animalsk protein. Fedtet, som flytter op på suppegryten, er ettertragtet. Alle ved instinktivt, at disse tætte kalorierne betyder indre varme og varig energi. Brød, når det er nok mel til at lage det, er steinhardt og må blødlægges i suppen i minutter, før det bliver tykkeligt, men selve tykkeprocessen genererer varme gennem muskelindsats. Du lægger mærke til, at alle spiser sagtere nå, ikke af valg, men af nødvendighed. Kroppene bremses af kulden og sparer energi i hver bevægelse.
Det er en metabolsk økonomi i spil, en slags menneskelig halvdvale, der man bevæger sig mindre, tænker sagtere, sover flere timer. Alt for at reducere kalorieforbruget, når det er lidt mat. Moderne nordmænd med sine koncepter om hygge og koselig, den erklærte kærligheden til at holde sig indendørs om vinteren, romantiserer egentlig bare den samme biologiske trangen til at spare energi, når dagene er korte og kalde, og forvandler metabolsk nødvendighed til en kulturel dyd. Landsbyens sociale struktur åbenbarer sig tydeligst om vinteren, når knappe ressourcer afslører hvem, som virkelig bryr sig om hvem. Du deltager i et uformelt, men strengt forstået system for gensidig støtte, hvor familier deler ved, når nogen bliver farligt dårlige, hvor suppegrytter tages til naboer, som er for syge til ålagemat, hvor præsten deler ud korn fra fælleskornet for at forhindre direkte sult. Det er ikke veldedighed i moderne forstand, men pragmatisk forsikring, en investering i social kapital, som vil blive påkaldt, når det er din tur til at trænge det. Det er også hierarki og konkurrence. Familier, som nidkært vogter sine bedste reserver, sladrer om, hvem som gør det bedre eller dårligere i år, spændinger, som ulmer under overfladen, men sjældent eksploderer i åben konflikt, fordi alle forstår, at slåssing sløser med energi, som ingen kan spare. Det norske konceptet janteloven, den uskrevne kulturelle reglen om ikke at tro, at man er bedre end andre, har dybe rødder i dette middelalderske behovet for at opretholde fællesskabets sammenhold under kriser. Det var ikke abstrakt filosofi om lighed, men konkret erkendelse af, at individuel prangende fremtoning kunne ødelægge samarbejdet, som er nødvendig for kollektiv overlevelse. Du lever dette dagligt og balancerer omsorgen for din egen familie mod ansvaret over for landsbyen. Du giver aldrig så mye, at det kompromitterer din egen sikkerhed, men giver altid nok til at holde det sociale netværket intakt. Det findes øjeblik, vanligvis sent på kvælden, når bålet er lavt, og alle andre end der sover, når den fulde virkeligheden af situationen din træffer med brutal klarhed. Du er altid 2 eller 3 dårlige afgørelser under døden, altid en alvorlig sygdom eller ulykke under, og se hele familien kollapse i sult. Det findes ikke noget sikkerhedsnet, ikke noget sygehus for at behandle infektioner, ikke noget supermarked for at købe mat, når forsyningerne tager slut, ingen myndigheder for at yde nødhjælp. Det er bare dig, familien din, dine like sårbare naboer og teknikkerne du har lært for at strække umulige ressourcer gennem en umulig vinter. Nogle nætter er denne tanken lammende og holder dig vågen med angst, som korroderer som kulde, men andre nætter er det noget næsten befriende i denne klarheden. Du ved nøjagtigt, hvad som betyder noget, umiddelbar overlevelse og ingenting andet, uden distraktioner fra abstrakte ambitioner eller filosofiske bekymringer. Moderne nordmænd snakker om mindfulness og at leve i nåtiden. De betaler for meditationsapper, som lærer dem at fokusere på noget, i stedet for at bekymre sig for fremtiden eller fortiden. Men du trænger ikke en app, fordi virkeligheden din tvinger frem konstant tilstedeværelse. Hver afgørelse har umiddelbare og håndgribelige konsekvenser. Hver handling eller mangel på handling kan bogstaveligt talt afgøre liv eller død. Det er udmattende og skræmmende, men også mærkeligt fokuseret på en måde, du mistænker, at moderne mennesker med sine 1000 digitale distraktioner aldrig vil opleve. Og så en specielt klar morgen, når du drar ud for at samle mere ved, og den svage solen endelig bryder gennem skyene for første gang på flere uger, ser du noget, som får hjertet dit til at hoppe ubehageligt i brystet. Snøen begynder at smelte nogen steder, ikke mye, bare små dråber, som drypper fra hustak og danner små pytter, før den fryser til is om natten, men det er et tegn. Våren kommer til slut, ubønhørlig. Jorden vil fortsætte at snu, og dagene vil blive længere, og du kan faktisk overleve denne vinteren ligevel.
Men det er fortsat uger, kanskje en hel måned, før noget kan plantes, før dyrene kan bade igen, før livet går tilbage til normalen, og disse sidste ukende vil blive de farligste af alle, fordi det er da reserverne er lavest, og fristelsen til at fejre for tidligt kan dræbe like sikkert som sult. Du holder dette håbefulde synet for dig selv forløbig, og ønsker ikke at skabe for tidlige forventninger, men i al hemmelighed begynder du at lægge planer, beregner hvad du skal plante først, hvilke reparationer du skal prioritere, hvordan du skal bruge lærdommene fra denne vinteren til at forberede dig bedre til den næste, og det er noget som kommer, noget du ikke helt har forudset. En sidste vri denne vinteren har i vente, som vil teste ikke bare din fysiske udholdenhed, men din evne til at tage umulige afgørelser, når ressourcen endelig uundgåelig, når den absolute bunden. Sommeren kommer endelig for fuldt, og dagene strækker sig ud på en måde, som virker umulig for en, som har tilbragt måneder i næsten konstant mørke. Solen nægter nå at gå helt ned, og cirkler horisonten i en endeløs sløjfe, som etterlader himlen i evig skumring selv ved midnat. Dette er midnatssolen, som dine norske etterkommere vil fejre som et turistfænomen, men for dig er det et arbejdsværktøj, ekstra lys, som lader dig forlænge allerede udmattende arbejdsdager for at maksimere produktiviteten i den korte vækstsæsonen. Du jobber til 10 elever om kvælden, fordi det fortsat er nok lys til at se, hvad du gør, og kroppens indre klokke bliver forvirret, og ved ikke, når den skal være slitten, fordi solen ret og slet aldrig indikerer, at det er på tide at sove. Barna bliver også påvirket. De ligger ude til absurde timer, fordi det ikke er noget mørke, som signaliserer læggetid, og du må bogstaveligt talt dra dem ind baseret på intuition i stedet for miljømæssige signaler. Det er desorienterende, men også befriende, som om normaltid har blivet suspenderet, og du eksisterer i en tidløs boble, der arbejde og liv blandes uden klare grænser. Moderne nordmænd installerer mørklægningsgardiner for at blokke dette konstante lyset og kunne sove. Men man tilpasser sig ret og slet og sover, når man er for udmattet til at fortsætte uanset solens position. Okrane du plantede om våren bugner nå af vækst, og de udnytter hvert sekund af sollyset denne ekstreme breddegraden giver om sommeren. Bygger havre vokser synligt over natten, stilkene tykner, bladene udvider sig, og du overvåger fremgangen deres med den obsessive opmærksomheden til nogen, som ved, at alt afhænger af, at disse plantene når modenhed før høsten kommer for tidligt. Grøntsager i hagen producerer rigelig kål, gulrøtter og kålrot gyls i den rige jorden, du forbereder så nøje, og du høster stadig, spiser fersk det du kan, og begynder allerede at bevare overskud til de magre månederne, du ved vil komme. Det er en hast i alt, du gør om sommeren, den bevidstheden om, at denne overfloden er midlertidig, og at hver bortkastet dag er tabt fremtidig mat. Du jobber med beslutsomhed som grænser til besættelse, fordi du har set hvad som sker, når forberedelserne er utilstrækkelige. Du har levet gennem vintre, der sult var en konstant følgesven, og du er absolut fast bestemt på ikke gentage den oplevelsen, hvis du kan undgå den. Hans kone deler denne hasten og bruger hele dager på at bearbejde mat til lagring, og barna rekrutteres for at hjælpe til med alderstilpassede opgaver. Alt bidrager til den kollektive indsatsen for familiens overlevelse. At konservere mat om sommeren er en kompleks kunst, som familien din har perfektioneret gennem generationer med prøving og fejling. Grøntsager konserveres på flere måder. Nogle soltørkes i tynde lag, spredt på flade overflader. Andre fermenteres i saltlægge. Noget, som skaber et surt miljø, som er fjendtligt for fordervende bakterier, men som beholder næringsværdien. Du tilbereder tønder med fermenteret kål. Tilsætter salt i nøje proportioner, du lærte ved at observere moren din. Og den sure lugten, som til slut udvikler sig, er et tegn på succes, som betyder, at processen fungerer, som den skal. Guldrøtter og kålrot laves i fugtig sand i rotkælderen, hvor temperaturen holder sig kølig, og fugtigheden hindrer dem i at visne helt i løbet af lagringsmånederne.
Urter hænges i bunter fra taget for at tørke og forvandles til koncentrerede versioner af sig selv, som vil beholde medicinske og kulinariske egenskaber til de trængs i den fjerne vinteren. Vilde frugter du samler i skoven, blåbær, bjørnebær og tranebær, koges med værdifuld honning for at lage marmelade, som vil vare i flere måneder, eller ret og slet tørkes til. De bliver rynkede rosiner tætte med sukker og næringsstoffer. Moderne nordmænd lager de samme syltetøjne som en hobby og sælger dem på bondens markeder til premiumpriser, men de gør det af eksistentiel nødvendighed, og hver fyldte krukke repræsenterer livsdager den kommende vinteren. Kød må også konserveres mens dyr fortsat kan jagtes, eller mens du bestemmer dig for at slagte nogen fra din egen begrænsede flok. Du deltager på jagtekspeditioner med andre mænd fra landsbyen og tilbringer dage i skoven med åsboer, hjort og elg, som også udnytter sommerens overflod til at fedte op. Når de endelig klarer at fælde en stor hjort, bliver dyret bearbejdet umiddelbart på stedet, og hver del bruges effektivt slik, at ingenting går til spilde. Kødet kuttes i tynde strimler og røykes over specielle vedbål, som tilfører smag og konserveringsegenskaber. En proces, som tager dage, men resulterer i et produkt, som kan vare i 6 måneder eller mere, hvis det opbevares rigtigt. Fedt smeltes og lagres i lukkede beholdere og bliver til en hvidt, fast smult, som vil være essentiel for matlaging og tilsætning af kalorier om vinteren. Ben knuses for at trække ud marv, og koges det retter for at lage kraft, som reduceres til en koncentreret gelatin, som kan rekonstitueres ved behov. Huder garves for at lage ler, som vil blive omdannet til klæder eller reparationer, senere bliver til tav, til og med horn lagres for at blive skåret ud til værktøj eller knapper. Denne totale effektiviteten kommer fra generationer, som lever i knaphed, hvor det kaste bort deler af et slagtet dyr ville være utilgivelig, og moderne nordmænd, som snakker om bærekraft og total udnyttelse, er egentlig bare i færd med at genopdage. Det tog i brug praksiser, som deres middelalderske forfædre mestrede af nødvendighed. Samfundslivet om sommeren ændrer også karakter og handler mindre om umiddelbar overlevelse og mere om at opretholde sociale relationer, som vil forsørge alle gennem de vanskelige månederne. Det er regelmæssige samlinger som været tillader det, familier besøger hverandre, deler måltider utendørs, barn ligger sammen, mens voksne diskuterer planer og bekymringer. Du deltager i et samfundsprojekt for at reparere kirketaket, som blev skadet i løbet af vinteren. Alle arbejdsfører, men bidrager med arbejdskraft, fordi kirken ikke bare er et sted for tilbedelse, men også et lager for fælles nødreserver. Det findes også ritualer, som markerer årstidernes gang, enkle, men vigtige festivaler, som fejrer sommersolværv, øjeblikket, da solen når sit højeste punkt, og dagene sagte begynder at blive kortere igen. Disse festivalene kombinerer overfladisk kristendom med ældre hedenske traditioner, som aldrig blev fuldstændig utryddet. Bål tændt på åser, danser rundt blomsterdekorerede stænger, ritualer, som vist nok sikrer en god høst og afværger onde ånder. Moderne nordmænd fejrer fortsat midtsommer med lignende entusiasme, noget som beviser, at nogle traditioner har rødder for dybe til at blive fuldstændig forvandlet af moderniteten. Du deltager ikke nødvendigvis, fordi du tror dybt på overtroen, men fordi fællesskabsritualet tjener det vigtige formålet med at styrke sociale bånd, som bogstaveligt talt er et sikkerhedsnet under kriser. Det er også tid nået til vedligehold og forbedringer, som var umulige i løbet af vinteren. Du fortsætter at jobbe med den dyreudvidelsen, du startede i vår, og fuldfører endelig takket og forsejler væggene, og skaber rom, som vil holde dyrene beskyttet, men adskilt fra hovedopholdsområdet. Når tilfredsstillelsen med at fuldføre dette projektet er enorm, og vide, at familien de næste vinter ikke trænger og dele soveplads med ildelugtende guider, er en luksus, du glæder dig til at opleve. Du forstærker også væggene i hovedhuset, lægger til et ekstra lag med lejre blandet med halm, og reparerer taget, der vårregnet afdækket svage punkter. Værktøj slibes og oljes, gjer der bygges op igen der, de kollapsede under vægten af snøen,
Stier ryddes og jævnes ud for at lette bevægelsen, når tineslammet endelig tørker. Det er en følelse af trinvis fremgang. Hver liten forbedring bidrager til generel robusthed, som vil gøre næste cyklus marginalt enklere end den forrige. Moderne nordmænd snakker om kontinuerlig forbedring i bedriftssammenhænger, men du lever en mye mere grundlæggende version, der enhver optimalisering bogstaveligt talt kan betyde forskellen mellem liv og død. Dette er den sande betydningen af udvikling, ikke strålende teknologi, men den langsomme akkumuleringen af små sejre, som over generationer forvandler umulige forhold til bare vanskelige. Forholdet til jorden om sommeren fordybes også på måder, som samtidig er praktiske og næsten åndelige. Du bruger så mye tid på at jobbe på jordene, at du begynder at kende hver eneste jordflæk indgående, og ved, hvor landet er mest frugtbart, hvor dræneringen er dårlig og planter drukner, hvor steiner må fjernes stadig, fordi vinterfrosten presser dem op gennem en proces, du ikke forstår, men har observeret gentatte ganger. Kundskab overføres ikke gennem bøger, men gennem direkte observation og fysisk hukommelse, hændene dine lærer og genkende ideel jordtekstur. Øjnene dine opdager automatisk tegn på skadedyr eller sygdommer i planter. Du lærer de samme tegnene til dine ældre barn og peger på subtile detaljer, som de vil lære at genkende instinktivt med nok øvelse. Denne uformelle, men essentielle uddanningen af, hvordan kundskab overlever og akkumuleres. Hver generation lægger til sine egne observationer til samlingen af arvet visdom. Moderne nordmænd har landbrugsuniversiteter og videnskabelige jordstudier, men grundlæggende principper, du anvender, ville forblive gyldige, bare sproget, som bruges til at beskrive dem, har ændret sig. Det er også skønhed i dette værket, som du tillader dig selv at sætte pris på af og til øjeblik, hvor du stopper op og ser på de grønne markene, som bølger sig i vinden, fjeld i baggrunden fortsat med snø på sine højeste topper, og føler en dyb forbindelse med dette sted, som samtidig er hjem og plageånd, forsørger og fiende, alt afhængig af årstid og flaks. Etter hvert som sommeren nærmer sig slutten af august, lægger du mærke til subtile tegn, som ville undsluppet en tilfældig observatørs opmærksomhed, men som du har lært at læse som sprog. Nættene, som i flere uger aldrig blev helt mørke, har nu nogle timer med ægte mørke, og dette mørke øger mærkbart for hver dag, som går. Enkelte planter i skoven begynder at skifte farve tidligere end andre, og fugler, som tilbragte sommeren her, begynder at samles i flokker og forbereder sig på sin søroverflytning. Luften har en anden kvalitet om morgenen. En friskhed, som antyder, at sommeren mister sin styrke, og du ved, at du kanskje har 6 uger før den første frosten kommer og dræber alt, som fortsat vokser. Denne bevidstheden accelererer arbejdet dit yderligere. De sidste uger af sommeren bliver et hektisk kapløb for at høste alt, som er modent, og forberede det, som ikke er det endnu. Kun på åkrene modnes endelig, skifter fra grønt til gyldent. Stilkene bliver tunge af hovne frø, og du tjekker dagligt for at bestemme det nøjagtige ideelle tidspunktet for indhøsting. For tidligt, og kornene vil ikke have udviklet sig fuldt for sent. Og en storm kan rive alt ned, eller overdreven regn kan forårsage mug. Denne perfekte timingen er mere kunst end videnskab, baseret på akkumuleret erfaring og lidt intuition, og at få det til betyder forskellen mellem en fuld låve og en familie, som sulter. Indhøstingen, når den endelig sker, er en fælles begivenhed, som mobiliserer hele landsbyen til intense dage med koordineret arbejde. Alle arbejdsfører mænd og kvinder arbejder på jordene sammen, høster korn med seed i rytmiske bevægelser, som er praktiseret siden barndommen, binder stilker i bunter som deretter stables for åtørke. Barn følger etter og plukker op hvert eneste faldende konaks, fordi ingenting kan gå til spilde, og ældre arbejder med sekundær forædling og tilbereder mat for åfø-arbejderne. Det synges sanger under arbejdet for at opretholde rytme og godt humør. Gamle melodier, som alle kender, og som får timer med slitsomt arbejde til at gå raskere.
Når hvert felt endelig er høstet, og kornene er trykket i kornmagasinene, er det en ægte fejring, en enkel, men oprigtig fest, der alle deler det, de har, i taknemmelighed for en vellykket indhøsting. Du spiser til, du er ubehagelig mæt for første gang på næsten et år, og nyder ferskt brød lavet med nyt korn, kød, som er spart til denne specielle anledningen, øl, som har gæret siden forrige sommer. Det er musik og latter, og i nogen velsignede timer tænker du ikke på den kommende vinteren. Du sætter bare pris på dette øjeblikket af overflod og fællesskab. Moderne nordmænd har også høstfestivaler, men deres er stort set symbolske, mens dine bogstaveligt talt fejrer og har sikret overlevelse i et år til. Men selv under fejringen er en del af tankene dine allerede i gang med at beregne, og mentalt tage en opsummering af, hvor mye som er høstet, kontra hvor mye som vil være nødvendig. Du anslår, at du kanskje har 20% mere korn end i fjor, en sikkerhedsmargin, som giver lidt trøst, men som ikke garanterer noget, fordi du ikke ved, hvor alvorlig den næste vinteren vil blive, eller om en uventet nødsituation vil tømme reserverne dine. Det er også spørgsmålet om, hvor mye du skal bidrage til kirkens fælles kornmagasin. En forpligtelse, som er både religiøs og praktisk, og du diskuterer internt, hvilken procentandel som er passende, og balancerer gavmildhed mod behovet for at beskytte din egen familie. Du bestemmer dig til slut for at bidrage med 10% af indhøstingen, et kompromis, som virker retfærdig, og som du håber vil være nok til at holde dig i god social stand. Arbejdet med at lagre korn rigtigt er også kritisk. Det må være helt tørt, før det går ind i kornmagasinet, ellers vil det udvikle mug, som vil ødelægge alt, så du bruger dager på at spre korn på solrige overflader, snu det regelmæssigt og teste det med tænderne, for at bekræfte hardhed, som indikerer rigtig tørking. Når alt endelig er pakket i forsælede beholdere og opbevaret på et køligt og tørt sted, føler du en følelse af fred, velvidende om, at i det mindste denne delen af forberedelsen er fuldført. Men høsten nærmer sig raskt nå, og det er fortsat så mye arbejde, som genstår før snøen kommer og fanger alle inde igen, og du indser med resignation, at denne cyklusen aldrig helt slutter. Den bare går fra en presserende fase til den næste, og at det er noget andet, som kommer, en sidste udfordring dette året har i vente. Noget, som vil teste ikke bare dine fysiske forberedelser, men din evne til at bevare håbet, når mørket vender tilbage, og alt dette brutale arbejdet begynder på nyt. Og denne sidste, prøvelsen er nærmere, end du forestiller dig, og venter i skyggene, som bliver længere for hver dag, som går. Høsten kommer alt for fort, som den altid gør i disse nordlige lande, og med den kommer den fornyede trangheden, du kender igen i kroppen din selv, før tankene dine har bearbejdet den helt. Bladene på træerne rundt landsbyen skifter fra grønt til dybt gyldent og rødt og skaber et landskab, som nordmænd 1000 år i fremtiden vil kalde spektakulært og rejse specielt for at fotografere. Men for dig er denne skønheden en brutal kalender. Hvert fald blad en tidsmarkør, som indikerer, hvor mye tid som genstår, før den første snøen kommer og fanger alle indendørs igen. Morgenluften har nået det iskalde bitte, som brænder i lungene dine, når du tager et dybt pust, og dukken på jordene fryser til fine krystaller, som smelter, så snart den svage solen berører dem. Du bruger mere tid nå på at se på himlen, læse skyer og vind, og prøve at forudsige nøjagtigt, når vinteren vil komme for fuldt, fordi hver ekstra dag med forberedelser kan udgøre forskellen mellem marginal komfort og alvorlig lidelse. Barnet føler også forandringen. Utendørs legetid bliver kortere og mere nølende, som om de instinktivt ved, at snart vil det ikke være noget alternativ at gå ud, bare behovet for at holde se indendørs. Moderne nordmænd fejrer høsten som den koselige årstiden, det koselige konceptet med at være indendørs og nytte det kølige vejret, men man kæmper mod klokken for at sikre, at det er noget inde og kose, se med når dørene endelig må lukkes. Ved bliver en besættelse i løbet af disse høstugene, og du tilbringer praktisk talt hver tilgængelige dag i skoven med andre mænd, fra landsbyen, hogger og slæber døde tømmerstokker tilbage til en hav, som må vokse til tilsyneladende umulige dimensioner.
Hvert fælte træ er nøje beregnet. Du trænger nok tør ved til at brænde effektivt, men også nogle grønne tømmerstokker, som vil brænde sagtere i løbet af lange nætter, når du ikke vil vågne stadig væk for at fylde på brændsel. Vedhaven ved siden af huset dit vokser gradvis. En visuel måling af, hvor forberedt du er, og du sammenligner den mentalt med naboens haver, og vurderer i stilhed, hvem som er flittig og hvem som er farlig bak skema. Det er en utalt konkurrence her. Ingen ønsker at blive set på som late eller inkompetente, så alle jobber til udmattelse for at sikre, at havne deres er respektable. Du anslår, at du trænger nok ved til at holde et jævnt bål i gang i 5 måneder, og beregner grovt, hvor mange stykker som trængs per dag, multipliceret med 105 dage, og kommer frem til et tal, som gør, at du får vondt i ryggen bare ved at tænke på arbejdet, som er involveret. Men det findes ikke noget valg, så du fortsætter med nye blimmer på hænderne over gamle hard hud, og skuldrene vær kende af den konstante vægten af bære ved. Men du ved, at hvert stykke, som lægges til haven, bogstaveligt talt, er fremtidig varme, som vil holde familien i live. Moderne nordmænd køber færdigkuttet vel, levert med lastebil eller justerer ret og slet. En elektrisk termostat. Luksus du ikke engang kan forestille, da mens du svinger øksen gentatte ganger, til træet endelig falder med et brak, som giver genlyd gennem dalen. Det er også sidste arbejde på åkrene og høste de sidste aflingene, før frosten dræber dem permanent. Neber og guldrøtter tåler lidt kulde, så de holder se i bakken lidt længere. Faktisk bliver de sødere efter den første lette frosten, når planten omdanner stivelse til sukker som en beskyttelsesmekanisme mod frost. Du ved dette ikke, fordi du forstår biokemi, men fordi generationer med observationer har vist, at grøntsager høstet efter den første frosten ret og slet smager bedre. Kål tåler også kulde godt, så du lader de enorme hovedene stå på åkeren til sidste mulige øjeblik. Slik, at de kan vokse til sin maksimale størrelse, før du endelig drar dem op og lagrer dem i en jordkælder. Urter i din kones hage dør nå. Bladene bliver svarte af nattefrost, så hun bruger dage på at høste alt, som fortsat er brugbart. Hænger sidste bunter fra taket for at tørke, mens hun mumler taknemlighedsbønner for nok et år med medicin, disse plantene har givet. Det er også sidste litten høsten af vilde æbler i skoven. Små, sure frugter, som ingen dyrket, men som vokser på gamle træer. Og du fylder kurver med dem velvidende om, at de forvandlet til gæret sider vil give en drik, som vil gøre vinternettene marginalt mere tålelige. Hver opgave tæller, hver bevarte genstand er en liten sejr, og du holder den mentale gøremålslisten din i gang hele tiden, og tjekker, hvad som er gjort, og hvad som fortsat trænger opmærksomhed, før det er for sent. Huset får sin sidste forbedringer, før den virkelige vinteren kommer, og tætter sprækkene, du lader mærke til under en nøje inspektion af hver væg. Du blander mose med fugtig lejre og lager en pasta, som presses ind i hver spræk og hul i væggene, og tætter mod vind, som altid vil finde og udnytte enhver svaghed. Taket kontrolleres grundigt. Du klatrer forsigtigt op dit og erstatter stråbunder, som ser tynde eller skadede ud, fordi lækager under snøstormer ikke bare er upraktiske, men farlige, med vand, som fryser inde i huset og skaber problemer, som vil være umulige at reparere før våren. Den nye dyreudvidelsen er endelig færdig, og du flytter gejter og kyllinger dit, tester arrangementet og gør sidste justeringer, fornøjd med at se, at dyrevarmen faktisk overføres gennem den delte væggen, mens lugtene forbliver på den andre siden. Inde i hovedhuset hænger du og din kone flere tykke uldtæpper på væggene og lægger til lag med isolation, som vil gøre en målbar forskel, når temperaturen synker under frysepunktet. Du omorganiserer også det indre rummet, flytter sengen så nær pejsen som muligt uden at skabe brandfare, og etablerer zoner, der alle vil tilbringe mesteparten af tiden sin. Moderne nordmænd ville ansat entreprenører for at gøre forbedringer i hjemmet, men du er din egen bygmester, rørlægger, isolator, alt arbejdet, som gøres med dine egne hænder og kundskab samlet gennem år med prøving og fejling.
Dyrene trænger også specielle forberedelser, og du bruger tid på at sørge for, at de går ind i vinteren i bedst mulig stand. Geita bliver generøst for de sidste grønne bejdemarkene og prøver at få hende til at lægge på ekstra vægt, som vil tjene som isolation og energireserver i de magre månederne. Kyllingene får ekstra korn, og du lægger med tilfredshed mærke til, at de udvikler tykkere vinterfjerdragt. Kroppene deres svulmer op med lag med beskyttende fjer. Du vurderer at slagte 1 eller 2 kyllinger nå for ferskt kød, men bestemmer dig for at beholde dem alle, fordi æg vil være mere værdifulde end kød alene i de kalde månederne. Det er også spørgsmålet om rotter, som altid vil prøve at invadere om vinteren, tiltrukket af lagret mat og relativ varme, så du placerer strategisk fælder og sørger for, at alt korn er i beholder, som gnajer ikke kan trænge ind i. En landsbykat har tydeligvis bestemt for, at din nye dyreudvidelse er et komfortabelt sted, og du lader den blive, fordi katter er værdifulde skadedyrbekæmpere værd at holde på matrester. Moderne nordmænd har katter som bortskæmte kæledyr, men din er en arbejdskat med en specifik job, og forholdet er rent transaktionelt selv, om du i hemmelighed liker dyrets selskab. Samfundet holder også sidste møder, før alle isoleres i sine egne hjem de næste månederne. Det er et møde i kirken, der præsten velsigner alles avlinger og reserver. En ceremoni, som kombinerer officiel kristendom med ældre hedenske elementer, som aldrig blev fuldstændig utryddet. Du deltager ikke som myge af dyb religiøs hengivenhed, men fordi dit fravær vil blive lagt mærke til og kommenteret, og det at opretholde en god social status er for vigtigt til at risikere af stolthed. Under mødet foregår det diskussioner om hvem som trænger sidste hjælp, hvilke familier som er marginalt forberedt og kan trænge støtte om vinteren, og fornyer forpligtelser til gensidig støtte, som holder alle i live. Du bidrager med din del og lover at tjekke om en ældre nabos familie, ukendelig når snøen bliver tung, og accepterer en invitation til at hjælpe til med at reparere en anden families tak, som endnu ikke er færdig med denne kritiske jobben. Det er også en sidste udveksling af varer. Folk bytter overskud af en ting mod underskud af en anden. En kompleks byttehandel, som sker uden penge, for de få har mønter, og alt er baseret på oplevet værdi og langsigtige forhold. Du bytter nogen ekstra bunter med ved mod dyrebart salt, som en rigere familie har i overkant. En transaktion, som gavner begge parter, men som også skaber en social gæld, som vil blive husket og til slut tilbagebetalt på andre måder. Når den første snøen virkelig falder midt i november, bliver det et øjeblik med kollektiv stilhed i landsbyen, hvor alle stopper op og bare ser på de hvide flækkene, som daler ned fra den grå himlen. For dig er dette øjeblikket følelsesmæssigt komplekst, en blanding af resignation over de vanskelige månederne, som kommer, lettelse over, at forberedelserne endelig er fuldførte, og mærkelig forventning om, hvordan denne vinteren vil sammenlignes med tidligere. Barnet reagerer med spænding, løber ud for at fange flak i tungen og lage sæsonens første snøballer, men du ser koner de kigge gennem sprækken i døren med et udtryk, du kender igen som et spejl af dit eget, den tunge accepten af hvad som skal komme. Snøen hober sagte op den første dagen, bare et tyndt lag, som smelter i flækker ud over ettermiddagen, men du ved, at det er begyndelsen, at om nogle dage vil dette være et permanent lag, som ikke vil forsvinde før i den fjerne Mars. Du foretager en sidste tjek af alt, går langs ytterkanten af ejendommen din, bekræfter, at veden er dækket og beskyttet, at dyrene har tilstrækkelig ly, at ingenting er glemt. Moderne nordmænd ville ønske denne første snøen velkommen med entusiasme og tænk på ski- og rekreationsaktiviteter om vinteren, men for dig markerer det starten på en periode med udholdenhed, der hver dag er en liten sejr mod kulde og knaphed. De første ugekende af vinteren etablerer et mønster, som vil dominere frem til våren. Dagene bliver gradvist kortere, til det bare er nogle få timer med svagt gråt lys, og huset bliver en hel verden, der livet utenfor virker som en fjern abstraktion.
Du implementerer alle teknikkerne, du har lært, og perfektionert. Tænder aske på bålet hver nat, varmer steiner til sengs, forbereder en højkasse for at holde maten varm i timevis. Bruger en håndvarmer i metal, når du trænger gør delikat arbejde med fungerende fingre. Rutinen sætter rest ind, og vågne i mørket, tjekke bålet, mate dyr, spise varm grøt, jobbe med indvendige reparationer eller håndværk, spise ikjen, fortælle historier ved bålet, sove i en menneskelig hav med delt varme, vågne midt på natten for at lege ved gjenta i det uendelige. Det er en meditativ kvalitet ved denne repetitionen, som samtidig er bedøvende og trøstende. Og vide nøjagtigt, hvad hver dag vil bringe, eliminerer angsten ved usikkerhed, men får også tiden til at virke, som om den drar af gårde i smertefuld sagte film. Du markerer dagenes gang ved at lage små kut i en træpinde, et mærke for hver solopgang, og tæller af og til for at se, hvor mye tid som har gått, og hvor mye teoretisk set genstår. En beregning, som nogle gange er opmuntrende, og nogle gange deprimerende, afhængig af hvor mange reserver du fortsat har, kontra hvor mye tid du trænger at strække dig. Men denne vinteren er det en forskel, du ikke har oplevet før. Den ekstra sikkerhedsmarginen fra bedre forberedelser og en lidt rigere avling. Du mærker det i det små. Matportioner, som ikke trænger at reduceres drastisk, nok ved til at holde bålet lidt højere, som skaber ekstra komfort, en følelse af ikke konstant gå på en stram line mellem overlevelse og katastrofe. Din kone kommenterer denne ene kvælten og observerer, at barna virker mere energiske end i fjor og vinter på samme tid, og ikke viser den sløvheden, som følger med tidlig underernæring. Det er til og med øjeblik, hvor du tillader dig selv den lille luksusen og riste ekstra brød over bålet bare fordi du vil, ikke fordi du trænger at spise det umiddelbart for at overleve, og denne handlingen af valg i stedet for ren nødvendighed virker revolutionerende. Du tænker på trinvis progression, på hvordan hvert år med læring og forbedring akkumuleres til det forvandler umulig eksistens til bare vanskelig, og du føler noget, som næsten kan kaldes optimisme for fremtiden. Moderne nordmænd snakker om kontinuerlig forbedring og personlig vækst, men du lever en mye mere grundlæggende version, der hver optimalisering bogstaveligt talt måles i flere levedager. På de længste nættene, når familien er samlet rundt bålet, og det ikke er noget med nyttig arbejde at gøre, før lyset kommer tilbage, tillader du dig selv at tænke på den større meningen med det, du gør. Dette livet med konstant kamp mod elementerne, denne endeløse cyklusen af forberedelse og overlevelse og kort restitution, før du starter på nyt. Hvad betyder det i det større billedet? Du tænker på bedsteforældrene dine, som gjorde netop dette, og forældrene deres før dem, en ubrudt kæde af mennesker, som lever på samme måde, på samme sted i utallige generationer. Du ser på barna dine og ved, at de vil vokse op og gøre det samme, lære sine egne barn de samme teknikkerne, videreføre den samme kundskaben, som du absorberer nu. Det er noget både deprimerende og dybt meningsfuldt i denne kontinuiteten, og vide, at du er et led i en kæde, som strækker sig både bakover og fremover i tid, uden for din fatteevne. Nordmænd 1000 år ind i fremtiden vil leve på radikalt forskellige måder, men de vil bare eksistere, fordi du og utallige andre, som dig overlevede længe nok til at få barn, som overlevede til at få sine egne barn. Din arv er ikke ære eller berømmelse, men ret og slet udholdenhed. En stag nægtelse at give op, når hver fiber i dit væsen skriger, at det ville være lettere at bare stoppe. Og kanskje er det nok. Kanskje er denne brutale modstandskraften et værdifuldt bidrag, et bevis på, at mennesker kan tilpasse sig og overleve under forhold, som virker uudholdelige, helt til du ikke har noget andet valg end at tåle dem. Og det er værdighed i denne kampen selv, når ingen andre end din nærmeste familie nogen gang vil vide, at du eksisterede, og denne endelige forståelsen af mening, som ikke findes i ekstern anerkendelse, men i den rene handlingen af at fortsætte at eksistere mod alle odds. Er det som til slut, lad dig slutte fred med dette livet, du ikke valgte,
men vil leve med al mulig beslutsomhed til dit sidste åndedrag, fordi at give op ikke er et alternativ, når andre liv er afhængige af, at du bliver værende. Og dette er den sande betydningen af overlevelse, som overskrider teknikker og fysiske forberedelser. For at berøre noget dybere om, hvad det vil sige at være menneske, som møder naturens brutale likegyldighed med ingenting andet end intelligens, arbejde og en absolut nægtelse af slutte og kæmpe. Vinteren går mod slutten, det øjeblikket i januar, hvor du fuldstændig har glemt, hvordan det føles at være virkelig varm, og våren virker som et abstrakt koncept, som kanskje aldrig egentlig har eksisteret. Men noget er anderledes i år, og du mærker det i de små tingene, som udgør hverdagen. Hvordan du ikke vågner op med den umiddelbare frygten for, at forsyningene dine har gået tom over natten. Hvordan barna fortsat har energi til at lege, i stedet for bare at eksistere sløvt. De trinvise forbedringerne, du har gjort, den udvidelsen for dyr, som holder dufter separate, men deler varme, den ekstra viden, du hok om høsten, de ekstra grøntsagne koner, de klarte at bevare, alt dette lægger sig op på måder, som forvandler desperat overlevelse til noget, som nærmer sig bærekraftig livsstil. Du sitter ved bålet en nat, ser flammende danse og lytter til vinden ule udenfor, men uden den viscerale terroren, som plejede at følge hver storm, og du indser, at du har lært noget grundlæggende om menneskelig modstandskraft. Det handler ikke om at aldrig føle frygt eller modgang, men om at udvikle systemer og kundskab, som gør det umulige bare vanskeligt, og der fortsætte at forbedre dem til det vanskelige bliver håndterbart. Moderne nordmænd i sine opvarmede lejligheder i Tromsø trænger ikke at tænke bevist på det, men de lever på et fundament bygget af utallige generationer af mennesker som dig, som nægtet at give op. Det er et specielt øjeblik i februar, når du kort går ud under en pause i stormen og ser nordlyset danse over nattehimlen. Gardiner af grønt og lilla, som bølger over snydægte fjeld. Dette synet, som turister 1000 år i fremtiden vil rejse halvvejs rundt jorden for at være vidne til, er for dig bare en del af landskabet. Men i dag tillader du dig selv at stoppe op og virkelig sætte pris på dets mærkelige og eteriske skønhed. Dine hedenske forfædre ville have set disse lysene som varsler eller manifestationer af guder, og en del af dig forstår hvorfor. Det er noget overnaturligt med måden, de bevæger sig på, som om himlen var levende og prøvede at kommunicere noget, du ikke har ord til at forstå. Datteren din, hun som var syg for uger siden, men nå er frisk, kommer ud og står ved siden af dig, og dere ser sammen i delt stilhed. Du tænker på, hvordan du formidler kundskab til hende, ikke bare praktiske overlevelsesteknikker, men også denne evnen til at finde skønhed selv midt i ekstrem modgang. Denne evnen til at sætte pris på nåtiden, fordi det er alt, som virkelig eksisterer. Moderne nordmænd snakker om mindfulness og det at leve i nuet, men du lærer bort dette gennem levede eksempler, ikke som abstrakt filosofi, men som en praktisk nødvendighed for at finde glæde, der den findes, fordi alternativet er fortærende fortvivlelse. Samfundet overlever også denne vinteren bedre end nogen tidligere, og man hører historier under de sjældne nabobesøgende om, hvordan lærdommene fra i fjor blev anvendt. Familien Bjørnsson, som så vidt klarede sig gennem forrige vinter, startede denne gangen med bedre reserver, og faren, selvom han fortsat haltede fra et ben, som aldrig var helt grød, gjorde mere nøje forberedelser. Det er en kollektiv erkendelse af, at det gensidige støttesystemet fungerede. At investering i social kapital i bedre tider giver udbytte, når alle trænger det. Kirkens fællesfjøs har fortsat reserver, ikke rigelige, men tilstrækkelige. Og præsten deler ud små portioner til familier, som sliter, men endnu ikke er desperate. Dette ufuldkomne, men funktionelle sikkerhedsnettet er det, som tillader overlevelse på samfundsniveau og forvandler en samling sårbare familier til en kollektiv gruppe, som er mere modstandsdygtig end summen af delene.
Man deltager i et verificeringssystem, der arbejdsfører mænd graver stier i snøen mellem hus med nogen, få dagers mellemrum, og sørger for, at ingen er helt isoleret eller dør uden at nogen ved det. Det er et slidsomt arbejde, som forbrænder dyrebare kalorier, men det er en nødvendig investering, fordi en ældre familie døde i fjor vinter, fordi ingen kunne nå dem under en specielt kraftig storm, og landsbyen bestemte se i fællesskab, for at dette ikke skulle ske igen. Når februar går over i marts, og du begynder at se ægte tegn på, at våren virkelig er på vej, at denne vinteren ikke vil vare evig, er det rum for dybere refleksion over, hvad alt dette betyder. Du har kanskje levet gennem 30 vintre i dette livet, der hver vintre har testet dig på lidt forskellige måder, og når lærer du barnet dine at gøre det samme, og viderefører en cyklus, som strækker sig tilbage gennem århundreder. Det er et spørgsmål, du stiller dig selv nogle gange på de stilleste nættene, om det nogen gang vil blive en fundamental ændring, om nogen vil finde op en livsstil, som ikke kræver denne årlige lidelsen. Du kan ikke forestille dig, hvordan det vil være. Du kan ikke forestille dig teknologi eller et samfund, der vinteren ikke er en eksistentiel trussel, men du har et vagt håb om, at kanskje livet for barnebarne eller oldebarne dine vil blive lidt enklere. Og mirakuløst nok har du ret, selvom du ikke kan vide det, for de moderne nordmændene, som lytter til denne historien, lever nå i den umulige fremtiden, du knapt kan forestille dig, da centralvarme, supermarkeder og moderne medicin har forvandlet vinteren fra en dødelig fiende til en håndterbar ulempe. Men de eksisterer bare, fordi du og millioner som dig overlevede, holdt ud, nægtede at give op, og videreførte kundskab generation efter generation, indtil den akkumulerede se til en civilisation, som var i stand til at overskride disse brutale begrænsningerne. Det er også noget dybtgående ved taknemmelighed, som vinteren tvinger dig til at lære, ikke overfladisk taknemmelighed, men en instinktiv forståelse for grundlæggende ting, som folk i enkle tider tager for givet. At være varm er ikke en standardtilstand, men en luksus optjent gennem konstant arbejde, hvor hvert vedstykke repræsenterer indsats og svette. Mad dukker ikke op magisk, men er et resultat af måneder med planlægning, arbejde, nøje konservering, og hvert måltid er et lille mirakel af rigtig timing og forberedelse. Familie er ikke bare et abstrakt koncept, men er bogstaveligt talt din enhed for overlevelse. Mennesker, du deler kropsvarme med, som du jobber i perfekt koordinering med, fordi et medlems svigt sætter alle i fare. Denne gensidige afhængigheden tvinger dig til at værdsætte relationer på måder, som uafhængige mennesker aldrig trænger at tænke på, og det er en dybde af forbindelse, som kommer af at bogstaveligt talt være afhængige af hver andre hele livet. Moderne nordmænd, med sin berømte individualisme og økonomiske uafhængighed, har mistet noget af denne nødvendige følelsen af gensidig afhængighed. De har fået frihed, men kanskje mistet en vis form for intimitet og fælles formål, som kommer af at møde modgang sammen. Du ved ikke, om du ville bytte det, hvis du kunne, om du ville valgt et enklere liv på bekostning af disse dybe forbindelserne. Men heldigvis trænger du ikke at vælge, fordi du ikke har nogen alternativer. Du må bare leve det livet, du fik, og finde mening, da den findes. Når våren endelig virkelig kommer i midten af marts, når snøen smelter i jævne strømmer, og de første grønne skuddene dukker op, da jorden er blotlagt, kommer du ud med familien din som overlevende fra kampene. Alle er tyndere, blikkere, præget af måneder med savn, men du er i live, og det er en absolut sejr. Du ser dig rundt i landsbyen og ser andre familier gøre det samme. Alle kommer ud samtidig, glitrende i det forstærkede sollyset, som skabninger, som vågner fra vinterdvalen. Det er ægte smil klemmer mellem naboer, som ikke har set hverandre på flere uger, barn som løber og leger med fornyet energi, og en følelse af, at det kollektivt har vundet igen. Vårens arbejde venter, åkre må plantes, reparationer må gøres. Hele cyklusen begynder på nyt, men foreløbig tillader du dig selv at bare føle solen i ansigtet og vide, at du overlevede. Det er en dyb tilfredsstillelse i dette, som ingen præstation i enkle tider kan genskabe.
Velvidende om, at du mødte ægte modgang og sejret gennem en kombination af forberedelse, hardt arbejde, støtte fra lokalsamfundet og ren staget til nægte dø. Denne oplevelsen forandrer dig. Hver vinter lægger til et lag med modstandskraft og visdom, og du bliver en version af dig selv, som dine forfædre ville genkende og godkende, nogen som er værdig til at fortsætte slægtslinjen. Det er en lærdom her, som overskrider din specifikke tid og sted, noget om den grundlæggende menneskelige naturen, som forbliver sandt gennem århundrederne. Mennesker er utroligt tilpasningsdygtige, i stand til at overleve og til og med finde mening i forhold, som virker uudholdelige utenfra. Du er ikke ekstraordinær, ikke en helt i en episk historie, bare en vanlig person, som gør det, som må gøres, fordi alternativet er uacceptabelt. Og det findes millioner som dig gennem historien, mennesker hvis navn aldrig vil blive husket, men hvis liv med stag udholdenhed skabte grundlaget, som civilisationen blev bygget på. Moderne nordmænd, som lytter til denne historien, mens de sovner i sine komfortable senger, er direkte eller åndelige etterkommere og mennesker, akkurat som dig, og bærer med genene og kulturmindene fra disse forfædrenes kamper. Når de føler den dybe tilfredsstillelsen af at være varme og godt mætte under en vinterstorm. Når de værdsætter fællesskab og gensidig støtte gennem traditioner som dugnad. Når de finder skønhed i arktiske landskab selv, når de er barske og kalde, genspejler de mønstre etableret af generationer med overlevelse i disse samme dalene og fjordene. Du lever et liv, som vil danne grundlaget for en hel kultur og etablere værdier og praksiser, som vil overleve i 1000 år i modificerede, men genkendelige former. Og kanskje vigtigst af alt, du beviser, at mening og hensigt ikke kræver komfort eller lethed. Livet dit er objektivt vanskeligt på måder, som folk flest i fremtidige epoker ikke kunne forestille sig og udholde. Men det er ikke et tomt eller værdiløst liv. Det ligger en dyb værdighed i at kæmpe for din egen og familiens overlevelse, i at bidrage til samfundet, i at videreformidle kundskab til næste generation, i at nægte at give op, når hver fiber i dit væsen er slitten. Det er skønhed i stjålne øjeblik af taknemmelighed, i nordlyset, som kort observeres under en storm, i delt latter rundt bålet, i følelsen af vårsolskin i ansigtet efter måneder med mørke. Disse glædende er kanskje mere intense netop, fordi de er sjældne og hardt vundet, ikke fortyndet af konstant tilgængelighed. Moderne nordmænd, med al sin komfort og bekvemmelighed, sliter nogle ganger med at finde mening og hensigt, og føler sig paradoksalt nok tom midt i materiel overflod. Du har aldrig dette problemet, fordi hver dag har et klart formål. Overleve og hjælpe dine kære med overleve, og det ligger en befriende klarhed i det, selv når det er udmattende. Kanskje det ligger en lærdom her om balance, om hvordan mennesker trænger lidt udfordring og modgang for at trives psykologisk, men ikke så mye, at det knuser dem. Og at finde den balancen er en kunst, som hver generation må genopdage. Mens du sitter her denne første ægte vårnatten, sliten ind til beinet, men tilfreds, tænker du på arven, du uvidende bygger. Du vil ikke blive husket individuelt. Det findes ingen monumenter eller historiebøger, som bærer navnet dit, men du bidrager til noget større end dig selv. Hver overlevelsesteknik du perfektionerer og giver videre, hver forbedring du gør i hjemmet eller jordbrugsmetoden din, hvert barn du opdrager for at fortsætte og kæmpe, alt dette akkumuleres. Det er kulturel evolution i sandtid. Kundskab, som forædles og overføres, slik at hver generation kan gøre det marginalt bedre end den forrige, indtil til slut utænkelige transformationer bliver virkelighed. Dine fjerne etterkommere vil leve i en verden, der vinteren er en liten ulempe, der hungersnød er et sjældent afvik, snarere end en årlig trussel, der medicin kan kurere sygdommer, som for dig er automatiske dødsdommer.
De vil opnå dette ikke gennem et enkelt sprang, men gennem millioner af små forbedringer, forstærket over århundreder, der hver person bidrager med et lille fragment til kollektiv fremgang. Og i kernen af det hele ligger denne grundlæggende modstandskraften, denne nægtelsen til at give op, som du lejemliggør, denne menneskelige stagheden, som forvandler umulig til vanskelig og til slut til rutine gennem ren udholdenhed. Så mens du lægger dig ned for at sove i kvælt, lytter til familien din, som puster rundt dig, føler den delte varmen fra nære kropper, kan du hvile velvidende om, at du gjorde det, som måtte gøres. Du overlevede nok en vinter, lærte nogen flere lektioner, gjorde nogen forbedringer, som vil gøre næste år lidt enklere. Du tog vare på dine egne, bidrog til samfundet dit, holdt kundskab levende og gav den videre. Og i morgen vil du vågne op og begynde arbejdet. Plante frø, som vil vokse til en avling, som vil holde dig oppe gennem næste cyklus, for det er det, du gør. Det er det, dine forfædre gjorde. Det er det, dine efterkommere vil gøre indtil cyklusen til slut brydes af ændringer, du ikke kan forudse. Det er fred i at acceptere din rolle i denne endeløse kæden, i at vide, at livet dit har mening, selvom det er stille og ufejret mening. Og for moderne nordmænd, som lytter til denne historien, mens de sovner, er det kanskje en påmindelse herom, at den trøsten, de nytter godt, er jo blevet købt med lidelsen til utallige generationer, at forfædrenes modstandskraft og beslutsomhed flytter i årene deres, og at når de møder sine egne udfordringer, uanset hvor forskellige de måtte være, bærer de arven efter mennesker, som nægtede at give op, uanset hvor umulig situationen virkede. Dette er en grundlæggende historie om menneskelig overlevelse, om hvordan vi finder styrke, når vi tror, at det ikke er noget igen, om hvordan fællesskab opretholdes, når enkeltpersoner skulle mislykkes, og om hvordan hver liten sejr mod modgang bidrager til noget større, som til slut forvandler verden på måder, vi ikke kan forestille os, når vi er midt i kampen. Og dette er historien, som forener dig gennem århundrederne med alle, som kom før, og alle, som vil komme efter. En ubrudt menneskelig strøm og udholdenhed og håb, som definerer, hvad det virkelig betyder at være menneske over for et likegyldigt univers med ingenting andet end intelligens, mod og en absolut nægtelse at slutte og prøve og nå. Endelig kan du hvile.